Video handler om det naturfænomen, som vi kalder spændingsrække, og handler om den familie af kemiske reaktioner, som hedder redox. Et godt eksempel på den her naturfænomen er, at magnesium brænder, som I kan se i den her video. En bil var ved at brænde, den var fuld af magnesium, det vidste brandmænd jo så ikke. Og det der så sker, det er, at i forbindelse med, at magnesium det brænder, sker der sådan en lyseksplosion. På atomniveau, det der så sker, altså som kemisk reaktion, kan man se i følgende video, eller følgende billede. Altså, vi har noget magnesium, som er fast. Den reagerer med oxygen. Magnesium illustreres af det her, oxygen er det her. Og hver eneste magnesiumatom indgår en forbindelse med, lige pludselig med, oxygenatomer. Så det vil sige, det stof, som hedder magnesiumoxid, den består af magnesium 2 plus og oxygen 2 minus. Hvis man husker stoffer, som består af plus og minusioner, så kommer man frem til salte. Så det vil sige, magnesium har tabt 2 elektroner, og det hedder magnesium 2 plus lige pludselig. Og oxygen har fået 2 elektroner, det hedder oxygen 2 minus. Sådan en lignende reaktion sker med natrium. Det der så sker, det er, at den her kemiker, som har lyst til sjov og ballade, han tager noget solidt natrium, og så putter han det i vandet. Når det sker, så kommer der så en lille flamme. Han syntes ikke, at det var nok, så derfor tager han et større stykke natrium. Det man så kan opleve, det er en flamme og en eksplosion. Det der sker som kemisk reaktionslinje, det er, at det faste natrium reagerer med vand, og ud af det dannes der natriumhydroxid og hydrogen. Nu læg mærke til igen, at vi danner et salt, ligesom i magnesiumoxid tilfælde, og det her salt, det består af natriumioner og hydroxidioner, natrium plus og OH minus. Så natrium den går fra at have alle sine elektroner til at tabe en elektron, så hedder det natrium plus, Na+. Og så dannes der en OH minus. OH minus. Hvorfor er der så en eksplosion? Jamen, I kunne se ud fra reaktionen, at der er stor varmeudvikling. Samtidig der dannes der en gas, hydrogen. Når vi har en kemisk reaktion, hvor der dannes øjeblikkeligt gas med stor varmeproduktion, så resulterer det i en eksplosion, fordi gas, det fylder lige pludselig meget mere end alt andet, og derfor sker der en kæmpe udvidelse, som med varmeproduktion laver en eksplosion. Så det er lidt ligesom en bombe, kan man så sige. Igen ser vi så, at vi har nogle metaller, som afgiver nogle elektroner, og nogle andre stoffer, i det her tilfælde ikke metaller, som modtager de her elektroner. Det vi taler om her, det er, at det er en type reaktioner, som har til fælles, at der er nogle stoffer, som afgiver elektroner, og nogle stoffer, som modtager elektroner. Den her type reaktioner kalder vi redox. Redox kommer fra 2 ord. Reduktion, altså der er nogle atomer, som får nogle elektroner, og oxidation, altså nogle stoffer, som modtager elektroner. Der er nogle stoffer, som er mere villige, som har det nemmere ved at aflevere elektroner end andre. Og det der gør,
at det er sådan der, det er, at der er nogle stoffer, som er mere elektronegative end andre. De stoffer, som er mest elektronegative, har en større tendens til at modtage elektroner. De stoffer, som er mindre elektronegative, har en større tendens til at aflevere elektroner. Den der evne til at afgive og modtage elektroner, ranglister vi i noget, der hedder spændingsrække. Så det vil sige, de stoffer, som ligger til venstre i det der spændingsrække, kalium, barium, calcium, natrium, magnesium, aluminium, er mere villige end de stoffer, der ligger til højre i spændingsrække. Jern, bly, hydrogen, kobber, sølv, platin, guld. Så de stoffer, som ligger til højre i spændingsrække, er mere villige til at modtage elektroner. De stoffer, som ligger til venstre, er mere villige til at afgive elektroner. Så magnesium er mere villig end natrium til at modtage elektroner. Natrium er mere villig end magnesium til at afgive elektroner. Så i en kemisk reaktion vil natrium godt kunne give elektroner til magnesium. Så er der noget specielt med H. Læg mærke til kalium, barium, alle de her, og kobber, sølv, platin og guld. Det er metaller. Derimod hydrogen er ikke metal. Grunden til, at hydrogen optræder i den der spændingsrække, det er fordi, at H i den der type reaktioner optræder som H+. Men I husker fra syrebasekemi, at H+ havde noget med syre at gøre. Så det betyder, at alle metaller, som ligger til venstre for H, kalium, barium, calcium, natrium, magnesium, aluminium, zink, jern, bly, er i stand til at afgive elektroner til H+. Med andre ord, alle de her metaller hertil, de kan angribes af syre, som indeholder jo H+. Derimod kobber, sølv, platin og guld, de kan ikke angribes af H, altså af H+, fordi de har en større elektronegativitet end H. Så med andre ord, hvis vi sætter en pind af kobber, eller sølv, eller platin, eller guld i syre, så reagerer det ikke. Det kalder vi ædle metaller. Ædle, fordi de kan ikke angribes af syre. Når vi har sådan en reaktion, så sker der det, at H+ modtager elektroner. Og når H+ modtager elektroner, så danner den H2-molekyler. H2-molekyler er gasformige, og derfor kommer de til at danne bobler. Og det, der så sker ved metallet, det er, at metallet det ætses i takt med, at der dannes hydrogen. I den her link, som vi kigger på nu, kan vi se de her reaktioner mellem metaller og ionopløsninger og metaller og syre. For eksempel, hvis vi tager en bar af magnesium og sænker det i forskellige ionopløsninger, så kan vi se, at magnesium afleverer sine elektroner til nogle ioner, og de her ioner danner selv en metal. Vi kan se, at når magnesium kommer i en opløsning af magnesiumnitrat, så sker der ikke noget. Men når magnesium kommer i en opløsning af zinknitrat, kobbernitrat og sølvnitrat, så kommer der nogle belægninger på magnesium. Det som sker på molekylær niveau, for eksempel her, det er, at kobberioner reagerer med magnesiumioner, stjæler elektroner fra magnesium og danner fast metal, altså fast kobber. Det der så til gengæld sker med magnesium, det er, at magnesium, når det taber 2 elektroner, bliver til magnesiumion og så opløses. Altså, kobberionen stjæler 2 elektroner fra magnesium, og magnesium bliver til 2 magnesium
magnesium 2 plus ioner. Kobber den modtager 2 elektroner og bliver til kobber fast. Og det er derfor, at vi kan se belægningen. Hvis vi derimod vælger en sølv, så sker der simpelthen ikke noget. Fordi selvom kobberionerne prøver at stjæle elektroner fra sølv, så er de ligesom ikke kræfter nok til det. Hvorfor var det sådan? Fordi sølv, det ligger til højre for alle de andre ioner i den der animation, som vi så lige før. Derimod magnesium ligger til venstre for kobber. Så hvis kobber mangler elektroner, så kan den godt stjæle fra magnesium. Men hvis kobber mangler elektroner, så kan den ikke stjæle fra sølv. Fordi sølv ligger her til højre for dem alle i spændingsrække. Derimod magnesium ligger til venstre for kobber i spændingsrække. Derimod med syre forholder det sig væsentligt anderledes. Hvis vi tager igen magnesium, som lå til venstre for syre, så kan I godt se, at efterhånden som tiden den går, så forsvinder det der stump metal, og der dannes en hel masse bobler. Det er stadigvæk en redoxreaktion, men det der så sker nu, det er, at H+ ioner stjæler elektroner og danner H2 molekyler. Når H2 molekyler de dannes, så dannes der gas. Så når vi putter metal i en syre, så danner vi hydrogen, altså gas, som bobler væk fra opløsningen. Når vi sætter metallet i en metal-ion-opløsning, og hvis ionopløsningen består af et andet metal, som ligger til højre i spændingsrække, så vil det metal, som var opløst, blive til et fast metal. Og det oprindelige metal vil selv blive opløst. Og så ser vi det som belægninger for eksempel. Altså, der er en betingelse for, at en redox af den slags finder sted. For det første, at vi skal have nogen, der mangler nogle elektroner. Altså, at vi har metal- eller hydrogenioner. Altså, at de her disse-ioner mangler elektroner. Det metal, som skal aflevere elektroner, derfor skal ligge til venstre for de opløste ioner. Altså til venstre i spændingsrække. Så, og at det metal, som skal aflevere sine elektroner, skal også kunne aflevere elektroner. Det skal være fast. Så med andre ord, det er elektronegativitet af det stof, som mangler elektroner, altså ionerne. Det skal være større end elektronegativitet af det stof, som skal aflevere elektroner. Med andre ord, det stof, som skal stå og aflevere elektroner, skal stå til venstre i spændingsrække for det stof, der skal modtage elektroner. Nogle konkrete eksempler for, hvad vi kan bruge den viden til, det er, hvis vi skal beskytte jern mod at ruste i vand, jamen så laver vi en belægning af zink. Eller i det hele taget, vi laver en belægning af zink, fordi zink den er til venstre for jern i spændingsrække. Og rustprocessen, det involverer vand, og det involverer oxygen. Nu, når
når zink ligger til